her i lufthavnen. Vi er på vej til Malta. Stop, og vi skal på studietur. Også Maja! Ja! Nu er vi i bølgen. Nå, jeg er med nu. Hvad du? Liva, er du tilfreds med din bil? Ja, ja. Jeg er bare glad for at have fået kørekort. Maja? Så er vi simpelthen landet! Ja, vi er nu i lufthavnen, og vi skal have vores kufferter. Nå, Liva. Hvad er det, vi skal lave i dag? Vi skal til Valletta, så nu laver vi morgenyoga. Tønder med vin i, og det er helt op til 150 hektoliter. Vi har lige smagt vin. Vi har fået to hvide, vi har fået en rødvin. Gud, hvor er den forfærdelig. Og gud, hvor er den god. På vej hen mod lufthavnen. Så vil du have den. Jeg faktisk gerne vil også. Flora blev stoppet. Jeg glemte at tage det af. Helt mit. Ej, Flora. Jeg følte, at man kan lige gøre lærke i grund med en pumpe i baglommen og insulin i sin taske. De forstår det ikke. Så det er super.